Thomas Søndergaard. 8. Jeppe Winter. 10. Oscar Andersson. 11. Mads Bæk Christensen. 12. Rasmus Søndergaard. 14. Kenny Christensen. 15. Nikolaj Nedermark. 16. Rasmus Bjerg. 18. Camp Patter. 21. Morten Lie. 22. Christian Chapman. 27. Nikolaj Meyer. 48. Christoffer Jonsson. 69. Alexander Ytterled. 88. Robin Bergman. Og nummer 94. Christoffer Frederiksen. Og som I kan se på isen lige nu, så har vi besøg af nogle af de unge talenter fra FIK's ungdomsafdeling. Spiller vi en hyggekamp med Ulrik Nielsen. På 7 er det Mike Vestmark, Andreas Oholt og Anton Madsen. Og for U9 så er det Lukas Jensen og Line Philip Bengard. Giv lige en stor hånd publikum. Og igen skal vi nok huske det senere i dag, vi er i anden tredje periode, eller mellem anden tredje periode, inden der kører stilvis. E-book 20 kroner, 3 kroner, 50 kroner, 7 kroner, 100 kroner. 1000 kroner i kontantpræmie, der kommer alene ind i den opmalte cirkel. Derudover så er der 300 trøstepræmie til de 3 tætteste på. Du kommer ikke til at lave anden kørt på igen. Det er sport at være Lars. Ja. Så brager det igen i Skadel Hockey Arena. Fredag kl. 19 kommer Esbjerg på besøg. Efter kampen kan du møde Phil Paquet og Thomas Søndergaard i kafeteriet. Whitehawks imod Esbjerg, fredag kl. 19 i Skadel Hockey Arena. Han har fået bare de skøjterne ham. Det er unieren. Ja, det er helt vildt, han bliver nordlig. Den er der, Mads.
Jeg ved godt, at det er ikke lov at gå til den her kæmpe store